Ja, men hej Leon. Jeg har hørt, at du er blevet rigtig glad for U31. Kan du ikke fortælle mig, hvordan du fangede, at der var U31 i Hornbæk i år? Jo, det kan jeg godt. Vi har ferie i sommerhuset i U31, og så ligger jeg på sofaen og bladrer avisen igennem. Og så kan jeg så se lige pludselig, at der er en rigtig masse ting, der sker i Hornbæk i U31, og det er lige akkurat den uge, som vi har valgt at være i sommerhuset. Ellers har vi været andre steder hen også. Så jeg læser programmet igennem, og der er alt muligt potentielt for sådan en aktiv familie som os. Og hvor mange er I i familien? Jamen, vi er 4. Ja. Hvad aldersgruppe har I børn? Jeg går ud fra, at I har børnene med. Ja, det er 2 børn og en kone. Ja, og hvad med, har I været ude at prøve aktiviteter? Ja, alle sammen, eller? Den første dag, det tror jeg var tirsdag. Ja. Jamen, der startede jeg til yoga. Ja. Og var vældig glad for det. Ja. Og så kom meget begejstret hjem. Ja. Og så sagde jeg, at der var tennis klokken 10, og så fik jeg ungerne og min kone med til tennis nede på Hornbæk Tennisklub. Ja. Og så spillede vi tennis i 2-3 timer. Okay. Og så tog de andre hjem og spiste frokost, tror jeg, min kone og min datter. Ja. Og så gik min søn og jeg på havnen, fordi vi kunne se, at der var noget hula hop. Ja. Hvor man kunne få nogle rabatter på noget is. Ja. Så I har været oppe hos Lise og prøve at svinge jer til nogle procenter. Ja. Og det gik rigtig godt for nogle af os der, ikke? Men heldigvis var vi alene der, så konerne kunne ikke se, hvordan vi klarede os. Okay. Men det var sjovt, og så... Jamen, så har vi prøvet alt muligt. Ja. Og jeg synes, det er helt fantastisk, også fordi at dem, som står for det, de er simpelthen så venlige og prøver at få folk med på det, ikke? Og så møder man en masse mennesker, som også kommer her fra byen af, som snakker med en, og hvor kommer du fra? Og sådan, så man ligesom bliver inkluderet i det hele. Og så hvis man skulle planlægge en anden gang og holde ferie i Hornbæk, og så uden for U31, jamen, så ved man, hvor tennisbanen er, og hvor yoga-arrangementet er. Ikke? Altså, hvis det er det, man vil. Fordi jeg har aldrig vidst, at der lå en tennisbane. Det er ligesom om, at det er et tæppe med træer foran, med en lille bitte indgang. Så de hemmelige klubber er blevet lidt mere synlige? Ja, de er blevet meget mere synlige. Og så kommer du rundt på havnen og ned på stranden og sunspot og på massage der og sådan noget, så vi har været helt oppe at køre. Så faktisk overvejer vi ligesom at planlægge, at vi skal holde ferie i U31 til næste år. Det lyder rigtig godt. Det er jo sådan noget, vi gør. Det er jo sådan noget, vi rigtig godt kan lide at høre. Så har vores arbejde fungeret. Har I fået de informationer, I har haft brug for at finde arrangementerne? Og det kort, der var der, det lille oversigtskort med nogle numre på, samt programmet, jamen det har fungeret rigtig fint. Så det har været rigeligt. Så jeg behøver ikke engang at spørge dig, om vi ses til næste år. Det kan jeg høre. I er med. Ja, vi er med. Det lyder rigtig godt. Og jamen, så vil jeg jo bare sige på gensyn, fordi vi selvfølgelig er ved her igen til næste år. Og hvis du har nogle gode input til os, som du synes, vi kunne gøre bedre eller anderledes, eller du synes kunne være sjovt at have med os, så har vi en mail på hjemmesiden, man kan skrive til. Så sidder projektgruppen og samler op, når vi tuner ind på det igen. Så men tak. Tusind tak, Leon. Og fortsat god eftersommer. Jamen tak. Og så, jo, tak. Hej.